можешь вот так камеру вернуть? International Space Station. So we have astronauts and cosmonauts from America, from Russia, from Japan, from Canada, and from Europe. So it's really a very nice thing, and I'm very, very happy about this. So we will come back here also? Yes, I will do so. Dækket for os. Derfor er det jo en interesse for rigtig, rigtig mange danskere og også mennesker rundt om på hele kloden, og det kan man jo også se i dag med sådan et afsendelse, eller klargøring til afsendelse, som vi ser i dag. Det er noget, der betyder rigtig meget for mange mennesker, og det er interessant. Og så må jeg simpelthen lige høre dig personligt, altså når du står foran den her raket, tænker du sådan, når det er bare endnu en dag på kontoret som ny minister? Nej, det gør jeg bestemt ikke. Jeg er klar over, at det her er en af de største begivenheder, jeg får lov til at deltage i som minister. Og det er selvfølgelig lidt tidligt i perioden, men det er en fantastisk oplevelse at stå her i Kazakhstans ørken og se et dansk astronaut skal sendes til rummet. Det er virkelig stort. Hvad er indtil videre blevet størst indtryk for os? Jamen det har den her blanding af tradition og gammel teknologi med et tog, der trækker et spritny rumraket, som rummer så meget forskningsmateriale og så meget teknologi. Det har gjort en stor indtryk. Det kan man sige, det er jo egentlig lidt absurd, at det er russerne, vi jo så er afhængige af, fordi vi er bondkammerater med russerne, når det gælder rumfart, men når det gælder handel og storpolitik, så har vi blokade og sanktioner mod dem. Hvordan harmonerer det? Jamen, det viser egentlig, at det, der foregår i rummet, er noget, som forbinder nationer på tværs af også forskellige politiske synspunkter, fordi det er en teknologi, der er anvendelig til mere end bare som så. Og at russerne er en del af det her, ja, det har vi vidst hele tiden, og jeg synes, det er fint, at vi omkring teknologi og afsættelse kan have et samarbejde, fordi det her, det er naturvæsen, ikke bare for Danmark, men også for en meget stor del af verden. Jeg har talt med ham via Skype. Nu er han jo igennem et længere program, og vi skal tale sammen senere også her undervejs i Kazakhstan, så det glæder mig meget til. Hvad vil du sige til ham? Jamen, dels vil jeg selvfølgelig sige, at vi er stolte af, at vi har en dansker, der er så dygtig, at han kan komme i ESA's rumprogram, og dels vil jeg ønske ham en rigtig god tur. Det er jo helt fantastisk at få lov til at komme op i rummet, og han sagde til mig, da jeg talte med ham, jeg glæder sig meget til at kunne sidde deroppe og kigge ned på jorden. Det vil blive meget, meget godt. Tak skal du have. Tak.
mange forskellige aktiviteter. Altså de to vigtigste aktiviteter, det har været, da vi skulle ud og kigge på vores Soyuz-rumskib, hvor vi fik lov til at blive ombord, sætte os i vores sæder med rumdragter på, og så fik lov til at simpelthen tænde for computerne, og så gennemgå nogle af de vigtige systemer og radiosystemer også. Og så selvfølgelig skulle vi så også vide, hvordan de havde pakket Soyuz, fordi selvom det ser ud som om, der er rigtig, rigtig lidt plads, så kan de godt finde på at pakke en masse andre, altså vi skulle have en masse ting med. Og især nu, hvor vi skal tilbringe to døgn og bo på Soyuz, så er det vigtigt, at vi ved, hvor alting er pakket, altså maden, toppet og så videre, så vi kan bruge det, mens vi er på vej til vores station. Og så ellers så har vi haft sådan lidt træning omkring nogle af de altså vigtige aspekter, f.eks. med landingssystemerne, hvordan vi bruger satellittelefonen, hvis vi skulle have en nødlanding og lande et eller andet under de steder, hvor de venter på os. Og så har vi selvfølgelig fået den sidste information omkring missionen. Altså det har jo ændret sig en del på grund af, at vi skiftede fra 6 timers rendezvous til 2 timers rendezvous, så der var mange ting, der skulle ændre sig. Så det er sådan nogle små ting fra hele tiden. Og hvad forbereder man sig på, når man skal sidde 2 døgn i Soyuz frem for 6 timer? Det er ret interessant, hvad der ligesom skete, synes jeg, i min egen tankegang. Altså til at starte med, da det var 6 timer, så var Soyuz for mig et simpelt transportmiddel. Altså ligesom måske ombord på et tog eller et fly, altså, det var noget, vi skulle bruge op til rumstationen, og det var så det. Men så snart det ligesom blev ændret til et 2-dages tur, så pludselig blev Soyuz til nærmest et lille hjem. Altså på en eller anden måde, så begyndte jeg at føle, at det var ligesom en lille campingtur, vi skulle på, inden ligesom den rigtige mission skulle starte ombord på rumstationen. Så det var sådan lidt skægt at se, hvordan ligesom vores tankegang ændrer sig, og også hvordan jeg som personlig i forhold til ændrer sig til missionen. Det er ligesom, at vi er på den lille campingtur, inden vi kommer derop og skal bo ombord på Soyuz. Altså, der er mad selvfølgelig, men vi har ikke rigtig nogen måde at varme det på, så det bliver bare sådan koldt låsemad i skidt. Så der er ikke rigtig nogen som seng eller noget som helst, så det er bare